Siden Risø blev etableret i 1958, har internationalt samarbejde været af fundamental betydning for den grundforskning, der har været udført her på Risø ved brug af de 3 forsøgsreaktorer DR1, DR2 og DR3. Især for DR3, som var den største af forsøgsreaktorerne, har etableringen af EF og siden EU haft en stor indvirkning. DR3 var med en effekt på 10 megawatt, og de forsøg, der var installeret i kategorien European Large Scale Facility. Og det var gennem dette samarbejde, at Risø ofte modtog forskere fra andre lande, herunder naturligvis fra EU, og de fik mulighed for at bruge DR3-reaktoren og lave forsøg der. Tilsvarende gav det så mulighed for de danske forskere at rejse ud og benytte øvrige reaktorer i Europa til den nukleare forskning. Og det var Danmarks medlemskab af EU, som gjorde dette muligt. Og det havde helt klart en positiv effekt for samarbejdet og gjorde det nemmere at dele kompetencer og viden på tværs af landegrænser. Netop samarbejde på tværs af landegrænserne har altid kendetegnet det nukleare fagområde, og det er en stor styrke, og det har EU netop understøttet og gjort nemmere. For Danmark som et lille land, også inden for den verden, vi arbejder i, håndtering af radioaktivt affald og dekommissionering af nukleare anlæg, der er det internationale samarbejde i ikke mindst EU utrolig vigtigt. Og det har vi draget nytte af, siden vi blev etableret i 2003. Et eksempel er det formaliserede samarbejde blandt andet under Euratoms arbejdsprogram. Her deltager vi i det såkaldte EURAT-program, som rummer en række projekter vedrørende forskning og udvikling, vidensdeling og såkaldte strategiske projekter. Vi er konkret involveret i et af projekterne og får derudover adgang til en stor mængde viden, som kommer ud af de mange projekter. Et andet eksempel er ERDO Association, hvor vi deltager og varetager rollen som Vice President. ERDO er en gruppe af primært mindre lande med mindre programmer og mindre mængder af radioaktivt affald, som har det formål at undersøge muligheden for en international depotløsning, men også arbejder på at identificere projekter, hvor det giver god mening at lave samarbejde. Udover det formaliserede internationale samarbejde, så foregår der også løbende en dialog og samarbejde bilateralt, både formaliseret og mere uformelt, som er til stor gavn og glæde for vores arbejde. Vi er som sagt et meget lille land, når vi taler om radioaktivt affald, og derfor er det en fordel, at vi kan gå sammen med andre lande og samarbejde, og dermed også udnytte vores kompetencer mere effektivt i fællesskab. Fællesnævneren er, at vi står med samme udfordringer, fordi vi alle sammen skal leve op til den gældende EU-regulering. En anden fællesnævner er, at flere medlemslande aldrig har haft atomkraft, og derfor kun skal håndtere radioaktivt affald fra andre anvendelser. Det kan være forsøgsanlæg, og det kan være brug af radioaktive kilder i industrien, på universiteter og hospitaler.